række københavnske betjente er nu så vrede på Politiforbundets formand Peter Ibsen, at de opfordrer ham til at gå af. Betjentene er vrede over den aftale, som Politiforbundet fik forhandlet igennem med Rigspolitiet i forbindelse med klimatopmødet i december. Hvordan har du med, at Politiforbundet aldrig engang er syndebuk i K15? Det har det rigtig skidt med, og jeg synes, det er dybt uretfærdigt. Jeg savner i høj grad, at ledelsen de gik ind i den her sag og tog et ansvar, fordi jeg tænker at melde ud, at de har et ansvar, og de har forvaltet den her aftale på en måde, som har bragt os i den her situation. Det savner jeg i meget høj grad. Siden afslutningen af COP15 har Politiforbundet arbejdet intenst på at få løst nogle af de problemer og uhensigtsmæssigheder, der opstod i kølvandet på aftalen. Derfor var det ekstra frustrerende for formandskabet at vågne op til medlemmernes kritik i radioavisen 24. februar. Vi har et møde i morgen med ledelsen, hvor vi skal have de her ting afsluttet. Og jeg har en meget stor forventning til, at ledelsen nu viser dem som de mænd, de bør være, og så laver nogle fornuftige afklaringer på de ting og de problemer, vi står tilbage med. Claus Hartmann forstår dog godt, hvorfor nogle medlemmer er frustrerede, selvom COP15 overordnet set forløb tilfredsstillende. Jamen det er det, fordi at den aftale, vi lavede, har vist sig at rumme nogle besværligheder og nogle muligheder for, at ledelsen har kunnet tilrettelægge de her ting dybt uhensigtsmæssigt for nogle ganske vist forholdsvis små grupper, men stadigvæk med så store konsekvenser for dem, at utilfredsheden har været så massiv, som den har. Og som sagt, så håber jeg meget, at det møde i morgen, det vil få afklaret de her ting, så vi kan få det her stoppet en gang for alle.